Ja, så har jeg lige fået 2 minutter med Mathias Fromm. Mathias, du har haft en fantastisk sæson. Du startede jo på, på 20-holdet i Ryggel og rykket op sådan midtvejs igennem sæsonen og haft en skidegod sæson derom. Rigtig god så junior 20-VM. Og er det svært at holde begge ben så lidt plantet på jorden lige i øjeblikket? Nej, det synes jeg nu ikke. Det gælder at tage en dag af gangen, og så bare give det en chance hver eneste dag, og gøre sit bedste, og så tager vi den derfra. Så jeg tænker ikke så meget over, hvad jeg går og laver. Jeg kan bare godt lide at spille hockey, og det er det vigtigste ved det hele. Så må vi se, hvor langt det bringer mig. Så længe jeg synes, det er sjovt, og altså, så længe jeg bare bliver ved, så må vi se. Altså, jeg kan ikke gøre det ændre på noget. Du har så gjort det så godt, at du har fået lidt længere, lidt mere tid i klubben derop. Kan du prøve at sætte lidt ord på den udvikling, du er gået igennem her den seneste sæson? Jamen, jeg tror meget, det handler om at komme et sted hen, hvor du på en måde trives, og på en måde så finder du nogle folk, nogle trænere, som du ved, at de tror på dig. Og så spiller du en anderledes rolle på holdet også, og de begynder at tro på en, og man begynder at tro på sig selv, og folk, altså, så tager man det til sig, det de siger til en, og det tror jeg, det er meget det handler om, at lære sig nye ting hele tiden, og det er det, jeg har brugt det meget til, og ja, som sagt, bare køre på og gøre det, som træneren siger, og nu er jeg selvfølgelig rigtig stolt over, at jeg har fået lov til at spille 2 år mere i Rygle og på SHL-holdet op, så nu må vi se, hvad det bliver til den sæson her, eller den kommende sæson her, men jeg går 100% efter, så man kan tage en plads. Så kommer du her ind på landsholdet og ganske uimponerende går ud og laver 4 point dine første 4 kampe. Har du snakket med træneren? Hvad er dine chancer for at blive på den her trup til eventuelt VM? Nej, jeg har ikke lige snakket med jer om det. Som sagt, så gider jeg ikke rigtig sådan noget. Altså, jeg er her ligesom alle andre, jeg gør min bedste hver eneste kamp, og så må jeg se, hvad det bliver til. Jeg tror nu ikke, det handler så meget om, om man laver 10 point, eller man laver 0 point, eller hvad man gør. Jeg tror mere, det er om den indsats, man gør, og hjælper holdet i de situationer, som man er i. Og så som sagt, så tager jeg bare dag for dag og giver den gas, indtil at, ja, så må vi se, hvad der sker. Jamen, så giv den lidt gas på lørdag, så held og lykke fremover.